Fucking fedt, du lige gad at være med her, bro. Det betyder meget for mig. Selvfølgelig. Det er også rart nok lige sådan at fortælle min side af det og sådan noget. Ja, præcis. Og du startede jo et lidt mørkt sted, kan man sige. Altså sådan, hvordan så dit liv og dine vaner ud, før du startede hos mig egentlig? Hvis du bare sådan kan forklare det. Jeg ved det jo godt, men... Altså, det var jo, ja, som du selv siger, et meget mørkt sted. Altså, jeg var også så langt ude, jeg vidste egentlig ikke, hvad jeg skulle og hvad jeg ikke skulle. Nej. Okay. Så Ja. altså, Hvad var sådan, det var hårdt, men det har været godt. Ja, mega nice. Hvad var de største udfordringer, som du kæmpede med, før du startede hos mig? Det var det psykiske og så også kostmæssigt. Ja. Okay. Hvad var det sådan ved kosten, der var svært, synes du? Jeg kunne ikke finde hoved og hale i, altså, hvad der var godt og hvad der ikke var godt. Og altså, jeg spiste jo bare stort set alt, hvad der var. Ja, okay. Det kan sgu også være en jungle at finde rundt i det, hvis man ikke sådan har lært det fra nogen, ikke? Eller sådan har undersøgt en masse selv og så videre, så man hører alle mulige forskellige ting rundt omkring, ikke? Præcis. Så mega fedt. Hvad fik dig til at tage beslutningen om at gøre noget ved det, og generelt ændre hele dit liv? Det er jo en livsstil, eller du har ændret hele dit liv, faktisk. Ja, lige præcis. Altså, det der nok var den største motivation, sådan der, det var for at komme tilbage på rette spor igen. Okay. Og ligesom få en struktureret hverdag, og ligesom også, som vi har snakket om før, det der med at investere i sig selv og få noget ud af det, i stedet for bare at gå og ikke få noget ud af det overhovedet. Ja, præcis. Mega fedt. Hvorfor valgte du at starte sådan lige hos mig, og ikke hos en af de mange andre coaches, for eksempel? Jamen altså, det virkede meget mere personligt, det her. Altså nu, jeg har undersøgt en masse rundt ved andre også og sådan noget, men det har bare aldrig fanget min interesse på samme måde overhovedet. Okay, det er jeg glad for. Og så begyndte vi jo at få kontakt og så videre, og så var det bare som om, at der var sådan en rigtig god, hvad skal man sige, menneskelig relation imellem os. Ja, 100. Helt enig. Det har været nice lige fra start af, også fordi jeg jo selv har oplevet nogle ting, ikke? Så jeg kunne godt lidt genkende mig i dig, ikke? Det er også rart, det der med, at man kan sætte sig ind i hinandens situationer. Ja. Det. I stedet for, at det bare er en eller anden tilfældig, der bare har kørt livet perfekt hele vejen, altså. Ja, præcis. Du siger det jo også lidt her i forhold til det mentale og generelt dine vaner og dit liv, hvor meget der ændrer sig. Men sådan, hvad med i forhold til resultater? Har du oplevet nogle resultater i forhold til kroppen og så videre, udseende på kroppen? 100%. Altså, den der sådan lidt halv farmave, der var begyndt at komme, den er stort set væk igen. Ja, den er væk. Du har mavemuskler nu. I hvert fald, hvad jeg så på sidste check-in, og de mange sidste check-in, der står altså skarpt nu, bro. Det er fucking godt. Også det der, man kan sige, efter vi fik styr på kosten og så videre, så gik det lynhurtigt. Altså. Ja, det gør det. Det er bare nøglen, ikke? Selvfølgelig skal alle tingene hænge sammen. Kosten, daglig aktivitet, skridt, alle de her ting, ikke? Træningen selvfølgelig. Det hele skal hænge sammen, men kosten, det er en stor del af det i hvert fald, ikke? Ja. Det er nok. Fedt, mand. Hvordan har du det sådan, altså, i forhold til de nye strukturer? Betyder det meget i din hverdag? Det gør det, helt sikkert. Altså det der med, jeg har en grund til at stå op, jeg har en grund til at holde mig i gang nu. Ja. I stedet for bare sidde på sofaen hele dagen, altså. Nu, jeg har det der med, jeg har de der mål, der jeg skal noget. Altså, jeg har nogle ting, jeg skal i løbet af dagen. Ja. Det har gjort rigtig meget, og rigtig stor forskel. Og så jeg er begyndt at få øjnene op for sådan, hvad skal man sige, med, hvad jeg kan, og hvad jeg ikke kan, og hvad jeg skal arbejde med. Ja. Det er lidt mere selvindsigt, i stedet for bare at være lidt ligeglad med det hele. Det var det til. Fedt, mand. Nice. Men hvordan føler du dig sådan, altså hvordan har du det i din krop nu i forhold til før du startede? Meget bedre. Ja. Fedt. Også bare det der med, det kan godt være, at jeg har, hvad skal man sige, skåret mange relationer fra og sådan noget, der egentlig lidt holder mig for mig selv og sådan noget. Ja. Men det er faktisk også rart, det der nu. Jeg har også flyttet lidt væk fra Aarhus lige for en stund her. Ja. Og det har gjort rigtig meget, lige at komme væk fra alle de problemer og sådan noget der. Ja. Fedt, mand. Det er fandme godt at høre. Og styrken, den begynder også at komme lidt tilbage nu, ikke? Efter vi har sat maden lidt op og sætter den nok lidt mere op her snart. Ja, faktisk i morgen, tror jeg, ikke? Ja, det har gjort meget også. Ja, altså, nice. Selvfølgelig, jeg kan godt mærke, at der er nogle øvelser, hvor den halter lidt i, men det er ligesom meget på grund af alle mine skader og sådan noget. Ja, okay. Det er jo sådan noget, det har jeg også lært, hvad skal man sige, at leve med, og så stille og roligt arbejde op igen.
Ja, det tager bare tid, sådan noget, især når man har været i et kalorieunderskud i længere tid, så vil Ja, styrken dale lidt, men det vender jo rundt nu. præcis. Så får du masser af styrke, ikke? Og så bygger vi bare på, så det er virkelig nice. Hvad vil du sige til en person, der overvejer at starte et forløb, men ikke helt sådan vidste, om de skulle gøre det? Giv det et chance, altså. Det, for mit vedkommende, og for hvad jeg også har hørt rundt omkring, også sådan der, det er den bedste investering, jeg personligt også har gjort. Altså, jeg er Ja, blevet meget mere åben, også udad til for, hvad skal man sige, mennesker, jeg ikke kender, men også bare min familie, sådan der. virkelig fedt. Altså, Det er det vigtigste. og det, der har været vigtigt for mig også, jo, selvfølgelig også at få styr på træning og så videre, men lige så meget også det mentale i det. Ja, Det, det har gjort, at jeg kan åbne meget mere op om tingene, end hvad jeg har kunnet før. det er virkelig fedt, Nikolaj. Altså, jeg har også kun mærket en ændring på dig fra start af. Det er som om da du tog beslutningen, så tog du beslutningen. Du har gået all in fra start af, og det er ret vildt at være vidne til, ikke? Og ja, for hele kuldegysninger nu, det er virkelig, virkelig stærkt gået, Nikolaj. Jeg er fandme stolt af dig. Jeg glæder mig bare til at fortsætte samarbejde, fordi du gør det for fedt, og du gør det fedt at være coach, faktisk. Så det er virkelig nice. Det betyder også meget for mig at høre sådan noget. Altså, Ja. det giver, som jeg også har skrevet til dig før, det giver bare den der ekstra motivation, Ja. for at man ligesom også har lyst til at fortsætte. Fedt, mand. Så lige her til sidst, altså bare sådan hudløst ærligt, vil du anbefale mit forløb til nogle andre? Du må sgu godt sige nej, men... 100%. Altså, det er slet ikke nogen tvivl om det overhovedet. Hvis jeg kunne have overtalt min far til det, så havde jeg gjort det, men han er meget stedig. Han er meget stedig. Okay. Hvad er hans mål? Skal han smide noget fedt, eller hvad? Det er lidt en blanding af det hele, ligesom jeg. Okay. Altså ikke så meget det der med det mentale, det er jo egentlig fint, men altså kropsmæssigt, jo, så vil han da godt ændre på det. Nu har han selv trænet de sidste 15-20 år eller sådan noget. Men han er også lidt der, hvor jeg var, det der med at lidt gået i stå, og nu efter jeg startede ved dig, så har han jo selvfølgelig set, hvordan jeg har gjort det også med kost og sådan noget, og jeg har prøvet ligesom at hjælpe ham stille og roligt med de ting, jeg har forstået med det. Ja. Altså, han har da allerede smidt de første 9 kilo cirka. Okay. Det er stabilt jo. Stærk, god start. Det er perfekt. Også det der med, at jeg ligesom kan hjælpe videre ud nu, fordi jeg har lært nogle ting igennem dig. Det er det, der er fucking nice. Det er også derfor, jeg har en coach på selv, ikke? Han er noget dygtigere end mig, sådan rent teknisk og så videre, ikke? Ja. Så det er også noget, jeg kan tage med mig videre, ikke? Og det er jo det, der er fedt ved at lære folk, ikke? Der er lidt længere fremme. Det er lige præcis det der, som jeg også altid har sagt, det der med, man kan altid lære noget nyt, uanset hvor meget man selv tror, man har styr på det. Præcis, mand. Fedt. Skal du op og træne i dag eller noget? Eller er du rest day i dag? Nej, jeg skal op og træne i dag, for jeg var til min kusines fødselsdag i går, så jeg nåede ikke op og træne nemlig. Okay. Så jeg tager den bare i dag. Du drikker heller ikke rigtig mere og sådan noget, vel? Gør du det ikke? Overhovedet. Jo, altså, jeg har lige været i byen med min søster et par gange, men det er ikke hver weekend, hver dag, ligesom det var førhen overhovedet. Nej, men det bliver også bare det samme, ikke, bror? Det er kedeligt, det er det samme, og spiller liv, basically, ikke? Finder en gang imellem med dem, man holder mest af, ikke? Men fuck det der hver weekend. Ja, lige præcis. Sindssygt, bror. Jamen, så vil jeg sgu da sige tak for snakken. Jeg glæder mig til check-in i morgen, bror. Og så tænker jeg, at jeg sætter maden lidt op, så du kan få noget mere energi til din træning. Og blive ved med at rykke dig, bror. Det bliver fucking godt. Det gør det. Fedt, mand. Vi snakkes ved, bror. Vi skrives. Det gør vi. Hej. Lykke dig. Hej.